Ja, i dag er Raptor-grupp på Farsø Fjordcamping, og nå skal Jan Eirene fortelle litt om plassen og om området. Vær så god. Goddag, mit navn er Julie Juncker, og jeg er sammen med min mand. Vi mødes på Farsø her på Farsø Fjordcamping i Danmark, og jeg vil meget gerne byde jer velkommen til deres plads. Jeg har nok en lille accent, det er fordi vi er en hollandsk ægtepar, der ejer den her campingplads. Vi har været her i 7 år og været rigtig glade for det, og det vil vi også gerne formidle til vores gæster. Vores campingplads ligger tæt ved fjorden. Til næste år der åbner vores nye sti til vandet, så er det kun 75 meter lige over til Limfjorden. Men det er flotte natur og de mange fiskemuligheder, og det er simpelthen flot lys, der lyser egentlig helt over hele vores kommune Vesthimmerland. Vores campingplads er der, hvor I står. Og så vil jeg gerne fortælle lidt om vores område. Vi har faktisk 10 museer i vores kommune. Og vi spænder vidt fra sen alder tiden til nutiden. Og så har vi flot natur. Mange af vores pladser, de går vandretur i de flotte naturområder, som vi har. Og så ud over det, så går vi også mere og mere i smagen på Vesthimmerland. Vi siger, at der er rigtig mange gode spisesteder, hvor man kan have en aften og vi kan få ud på det. Og rigtig mange gange også, at vi ser det i orden. Men jeg vil gerne blive lejligheden til at sige tak til. Til sidst, så vil jeg meget gerne sige tak til Autoklub Norge for at give os den her mulighed for at vise vores campingplads frem til jer. Mange tak, og have en god ferie. Da takker Raptor-klubb for at vi fikk være her og ta noen bilder og noen film. For dere har faktisk en veldig flott camping som vi gjerne anbefaler til andre. Da sier vi ha det, og så ses vi neste år. Takk. I dag er vi på Farsø Fjordcamping. Og solen er akkurat tittet frem, så nå kan vi få noen bilder ifra swimmingpoolen, som faktisk har en rusjebane. Og på siden her borte har de kafé, utekafé. Farsø Fjordcamping er faktisk en trivelig plass. Det er mange fine tomter her. Her borte har vi 2 store hoppeputer. Når dere kan se. Og her har vi en del hytter. Eget hyttetun kan vi kalle det for. Tun blir det vel. Her kan vi spille volleyball med mere. Egentlig. Fin plass. Flott utsikt utover. Her er noen som har vært med sine kunstneriske pensler. Det er faktisk litt morsomt. Her har vi navnet på campingen. Her er en sånn flott lekepark. Ja, det er nesten. Ja, det her er Farsø Fjordcamping. Her ser du hvor flotte plasser vi har her, hele veien. Så er det en bra miljø, trær rundt hele. Faktisk, kjempefin plass. Farsø Fjordcamping, her har vi kjøkkenet.
Lukter fra dusjen. Hører du? Hæ? Det lukter fra dusjen. Ja, tenker du. Utslag for kjemiske klosett. Ja, ryddig og fint. Her har vi internett. Her har vi minigolfen. Det er fin golf her, da. Tar det med meg litt. Ja. Tar det med oss. Søndagssenga. Er det annet? Ja, her har vi lekepark. Her borte.